you know the trip. Det der, hvad er det, altså, hvad har du fået ud af F16 forløb? Fordi du er færdig nu. Nej, jeg fortsætter. Du fortsætter? Jeg fortsætter. Så. Er der så andre spørgsmål? Ja. Yeah. What do you think you wanna, what do you wanna end up when you finish with this? What do you want? Where do you wanna be for the people? The people that are leaving now, they thinking something. Yeah. What do you wanna be thinking about? Bare på dansk. Altså omkring de næste halvår. Ja, altså så din videre skridt, altså fremtidsmæssigt. Hvor vil du efter 16? Jeg tror gerne, jeg vil ind på æstetik og kultur. Okay. Og lave noget sejt der. Beskæftige mig med smukke ting. Ah, fedt. kulturelle ting, eller læse et sprog, eller sådan et eller andet. Ja. Og hvad, altså, så på den måde, så kan man også lige sådan navigate lidt mere skarpere, hvis man har det der sådan Northern Star, som du ser nu, ikke? Ja, lige præcis. Det er også. Og det så har du en halv år tilbage, er det? Ja. Ja, okay. Ja, eller jeg har til februar. Ah, right on. Ja. Okay. Så jeg tænker, at det skal i hvert fald være noget med smukke ting og kultur. Som også er en smukke ting. Jo. godt, så hvis man tænker lidt mere fremude igen, med det nye F16, der vil meget gerne komme ind. Yeah. Hvad tror du, de skal komme med, og hvad skal det blive parat til? De skal virke sig med tålmodighed. Mm-hmm. Fordi nogle gange går det rigtig, rigtig langsomt, og så lige pludselig ud af det blå, så går det rigtig, rigtig hurtigt. Okay. Ligesom her imens vi har været sigen, mandag gik meget langsomt og sådan. Kontekst og snart. Lige præcis. Og så de to sidste dage, det er bare sådan arbejde, producere. Og det er sådan, det er en meget god måde at se på, hvordan vi indtil videre har arbejdet på F16. Mm. At det går langsomt, og så går det hurtigt. Ja. Og du tror, det er en ting, man skal blive... Man skal forberede lidt... sig på. Ja. Okay. At det ikke altid bare får lov til at være rundt og lave festivaler og fester og sjove ting, men der er også der er de her sådan kedelige papirting, og der er at sidde og kigge ind i en væg en gang imellem og sådan noget. Men at det allesammen er godt. Ja. Der er mening med det. Der er mening med det. Og når vi sidder og stiger ind i vægge, det er også de tidspunkter, hvor sådan den kærlighed, der er imellem os, virkelig bliver skabt. Mm. Fordi at når man sidder 17 mennesker i et rum og ikke stiger, så bliver man, eller ikke har noget at lave, så bliver man nødt til at snakke sammen, men man kommer hinanden ved. Og det er rigtig hyggeligt. Mm. Fedt.